Tidligere har jeg bygget et par forskellige flyvende maskiner, blandt andet en radiostyret SpaceX Starship, til en drone, der styres af reaktionshjul. Og for nylig en drone, der styres af gasdyser. Men der er et forslag, jeg altid får, og det er, at hvis du placerer batteriet lavt på dronen for at få et lavere tyngdepunkt, vil dronen være mere stabil, ligesom et pendul. Men virker det her virkelig? For at teste, om et lavt tyngdepunkt på en drone øger den stabilitet ved hjælp af en pendullignende effekt, skal vi eliminere alle andre former for stabilitet. Så her har jeg en drone, der er fastgjort til en pind, eller en pind, der er fastgjort til en drone, og jeg har 2 batterier monteret ret langt nede på pinden, så den har et virkelig lavt tyngdepunkt. Nu er der på selve dronen ingen form for stabilitet i form af gyroskoper og accelerometre. Den producerer udelukkende bare skydekraft, så det burde eliminere alt, bortset fra dette, penduleffekten. Nu kan jeg kontrollere gashåndtaget og motorerne, men jeg har ingen retningskontrol, så lad os montere den på denne holder og se, om det faktisk virker. Nu monterer jeg denne i en let vinkel, hvilket nok er det bedste scenarie for at se, om den faktisk svinger op og bliver vandret. Så lad os træde tilbage og teste det. Okay, dronependyltest nummer 1. Styrtet ind i hækken. Dronependultest nummer 2. Og hvad? Det var et hårdt slag. Okay, dronen ser ud til at holde sig ret godt. Jeg vil køre testen et par gange mere, indtil vi kan drage en solid konklusion. Eller indtil dronen selvfølgelig går i stykker. Men det ser ikke ud til, at der er meget penduleffekt indtil videre. Så jeg tror, jeg har draget en foreløbig konklusion ud fra de testflyvninger. Det jeg vil gøre er, at jeg vil kigge på optagelserne med høj hastighed, og så kan vi analysere, hvad der foregår. Her er en video med høj hastighed af dronen, mens den flyver, og det ser ud til, at den holder en konstant vinkel. Faktisk kan vi plotte et billede af dronen på forskellige punkter under flyvningen, og se, at de alle ser ud til at være parallelle. Nu er dette en meget lille del af flyvningen, så måske havde den ikke tid til at svinge til en lodret position. Og hvis jeg blev ved med at filme, ville den måske til sidst svinge op og blive vandret. Så her er endnu et klip af dronen, der bliver holdt som om den var et pendul, for at give dig en idé om tidsskalaen. Det er tydeligt, at dronen burde rette sig op, inden den forlader billedet, hvis penduleffekten fandtes. Men hvorfor er det sådan? Lad os se på, hvordan et pendul fungerer. Et pendul fungerer ved, at en masse er ophængt under et drejepunkt, og når massen flyttes til siden, svinger den tilbage til midten. Nu er drejepunktet altid i en fast position, og når massen flyttes til siden, er trækket fra tyngdekraften forskudt fra drejepunktet. Dette skaber et drejningsmoment, som roterer pendulet, indtil massen er tilbage under drejepunktet. Så for at dronen kan svinge som et pendul, skal trækket fra tyngdekraften være forskudt fra drejepunktet. Nu, da tyngdekraften ikke vælger at trække i et tilfældigt punkt på et objekt, siger vi, at den virker i massecentret, hvilket er det samme punkt, hvor objektet balancerer. Men hvor er drejepunktet? Ved at kaste et objekt op i luften, mens man giver det et spin, kan vi se, at det roterer omkring sit centrum, hvilket giver mening, hvis du nogensinde har kastet en frisbee. Hvis vi tilføjer masse til den ene side af objektet, flytter det tyngdepunktet til den side. Men hvad gør det, når det bliver kastet op i luften? Det ser ud til at rotere omkring det nye tyngdepunkt. Og det er her den største misforståelse om dronestabilitet stammer fra. Det virker logisk at antage, at dronen drejer omkring sit punktet,
hvor thrusten virker, og massen falder ned som et pendul, men faktisk er drejepunktet og tyngdepunktet på samme sted. Derfor opstår der ikke noget drejningsmoment og ingen rotation. Hvis du prøver at flyve en drone med et virkelig lavt tyngdepunkt, sker der blot det, at dronens rotationsinerti øges, hvilket betyder, at flyvekontrolleren skal arbejde hårdere for at holde den under kontrol. Og ja, den vil sandsynligvis styrte ned. Så hvorfor fungerer propellerne ikke på samme måde som et drejepunkt på et pendul? Det er nemmere at visualisere dette ved at vise trækket som en fast kraft, der virker på dronen. Når dronen vipper, gør træklinjen det også. Derfor er der ikke noget korrigerende drejningsmoment, og trækket sender den bare sidelæns afsted. Hvis vi sammenligner dette med et vippet pendul og viser omdrejningspunktet som en kraft, der virker direkte opad, er det tydeligt, at dette ikke kan opnås af propellerne i deres nuværende monterede situation. Hvis vi også viser de kræfter fra tyngdekraften, der virker på dronen og pendulet, er det tydeligt, at kræfterne, der virker på dronen, er afbalanceret omkring omdrejningspunktet, og derfor er der ingen rotation. Hvorimod pendulet har en ubalance og ønsker at rotere. Når jeg designer en drone eller en hvilken som helst form for flyvende maskine, kan jeg godt lide at tænke på dem, som om de befinder sig i vægtløs tilstand. Dette tvinger dig til at ignorere enhver form for penduleffekt, og faktisk fokusere på de kræfter, der opstår omkring omdrejningspunktet eller massecentret. Så til denne næste del af videoen vil jeg gennemgå alle mine tidligere flyvende maskineprojekter og forhåbentlig forklare kontrolteorien bag dem. Lad os starte med den elektriske kanalblæserraket, der er designet til at simulere styringen af en SpaceX Falcon 9. Det er i bund og grund et stort rør, som bruger thrust-vektorstyring i bunden til at styre. Men hvor er det ideelle tyngdepunkt? Hvis vi betegner thrusten som en kraft, der virker i bunden af røret, og drejer thrust-vektoren til den ene side, kan vi se, at hvis vi flytter massen til toppen, skaber det en stor thrust-forskydning fra tyngdepunktet, og giver dermed et større kontrolmoment. Hvis tyngdepunktet var i bunden, ville thrust-vektorstyring være ubrugelig, da der ikke er nogen forskydning fra tyngdepunktet. Så ved at have thrust-vektorstyringen langt fra tyngdepunktet, bliver det muligt for dette rør at opretholde et kontrolleret svæv. Indtil motoren brænder sammen. Det næste eksempel er en radiostyret Chinook-model. Denne flyver slet ikke som den rigtige Chinook, men har i stedet thrust-vektorerede propeller på toppen af fartøjet. Det er i bund og grund det modsatte af det forrige eksempel, så her flyver den uden Chinook-kroppen. Motorerne kan dreje omkring dette punkt for at vektorere trækket til styring. Så hvor vil det ideelle tyngdepunkt være? Du ville faktisk have ret, hvis du foreslog at sænke tyngdepunktet, da det vil opnå et maksimalt trækforskydning. Ikke at forveksle med pendulfejlslutningen. Og det sidste eksempel er min nyligt byggede gastruster drone. Fordi denne drone har et tryk, der er fastgjort i midten, går tryklinjen altid lige gennem massecentret og skaber derfor hverken drejningsmoment eller rotation. På grund af dette valgte jeg at montere batteriet øverst, da det var det eneste egnede sted at montere det. Hvis jeg havde monteret det i bunden, ville det ikke have gjort nogen forskel for stabiliteten, da det stadig er på linje med trykket. Det ville blot flytte drejepunktet en smule nedad. Derfor er den eneste måde at styre dette fartøj på, at bruge højtryksdyserne på armene til at skabe en kraft, der virker forskudt fra tyngdepunktet, hvilket får fartøjet til at rotere. Så jeg håber, at denne video har afklaret nogle misforståelser om dronestabilitet. Og hvis du gerne vil læse mere om emnet, har jeg lavet en hjemmeside
med flere oplysninger, såsom hvad stabilitet er, hvad kontrol er, og spiller aerodynamik en rolle i denne pendulfejlslutning. Det var alt for denne video. Mange tak fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så giv den gerne et like. Hvis du er ny på min kanal og vil se andre vilde flyveprojekter, så klik på abonner nedenfor. En stor tak til alle mine Patreon-støtter på patreon.com for at gøre denne slags videoer og projekter mulige. Endnu en gang tak fordi du så med, og vi ses i den næste video. Farvel.